Hey, Dudex her. Hvis du godt kan lide mine videoer, så kunne det være sindssygt fedt, hvis du havde lyst til at gå ned på linket lige nede i beskrivelsen og tjekke min merchandise ud. Hvad så sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en ny video her på kanalen. I dag så skal vi snakke om alle de her fortbytes her, og vi skal snakke om, hvor de forskellige de kan findes. Det vil sige alle lokationerne, og hvordan man får alle dem, som der er der indtil nu. Inden vi lige starter, så kommer dagens subscriber, som altid lige op på skærmen her. Hvis man godt selv kunne tænke sig at blive dagens subscriber, ligesom den her søde person her, så skal man bare lige skynde sig ned og trykke på den røde abonner-knap, og trykke på klokken lige bagefter. Så skynd dig ned og gør det. Derudover så må jeg også meget gerne allerede nu skynde jer ned og smide et kæmpe like på den her video her. Så skal vi se, om vi kan ramme 1000 likes på den her video. Jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre, men i hvert fald skynd jer ned og smide et like allerede nu. Det vil betyde rigtig, rigtig meget. Og ja, så lad os snakke om alle de her fortbytes her. Som I nok ved, så er der fortbytes inde i challenges lige nu inde i sæson 9 i Fortnite. Og der er i alt 100 forskellige challenges, men det er vist kun sådan 30-40 af dem, som der er unlocket indtil videre. 30-40 stykker, som man kan få indtil videre. Okay, vent, der er overhovedet ikke 30-40 stykker. Der er 21, har jeg lige talt til. Men inde i filerne, så er der altså 30-40 stykker indtil videre, så man kan se dem, men in-game, der kan man ikke rigtig se 30-40. Der kan man kun se de første 21. Men i dag, så skal jeg fortælle jer, hvordan I får alle dem, som der er der indtil nu. Det vil sige de her 21 fortbytes her. Jeg fortæller jer, hvordan man får alle dem. Jeg tænker om et par uger igen, når der er kommet flere ud eller sådan noget, så laver vi sådan en her video igen med alle de næste, der ligesom er blevet leaget, hvordan man ligesom får dem. Og ja, sådan gør vi hele vejen ind til, at der ikke er flere fortbytes tilbage. Så får I sådan lidt nogle tutorials til, hvordan I hurtigt skaffer dem alle sammen. Jeg er ret sikker på, nu må I ikke tage mig op på ordet, men jeg har set et tweet her i dag om en, der skriver, at hvis man klarer alle 100 fortbyte challenges, så får man vist en trail, altså en af dem der, de der animationer, når man falder ned fra himlen. I kan i hvert fald lige se et screenshot af det her. Jeg er ikke sikker på, om det er rigtigt. Ja, det så jeg i hvert fald i dag. Så det kan godt være, at man får det her trail her, hvis man klarer alle 100 Fortbyte challenges. Men i hvert fald, så er det mega sjovt alligevel. Så selvfølgelig skal man da lige klare dem. Der er jo en grund til, at I trykker ind på videoen. Men i hvert fald, den allerførste, den er egentlig rimelig simpel. Du skal have 175.000 XP, og det er rigtig, rigtig meget, så man kan altså ikke bare sådan klare den, men det får man jo automatisk, mens man spiller. Så den første, det er i hvert fald 175.000 XP. Og bare lige så I kan vide, hvor meget det egentlig er, så er jeg lige nu i level 32, og det er sådan okay meget, tror jeg. Og hvis man går herind i Rux, så kan man se, hvor meget XP man har ud af, sådan, ud af dem her, fordi det er sådan en challenge med XP. Og der har jeg altså næsten 70.000. Så man skal altså have 175.000. Og det er rigtig, rigtig meget. Så det er nok først, når man kommer lidt længere ind i gamet. Altså sådan rimelig højt op. Jeg aner ikke, om det er sådan at level 70-80 stykker eller sådan noget. Men det er ret højt, er jeg ret sikker på. Nå nej, XP'en den stiger for hver gang. Det er nok sådan level 50 eller sådan. Jeg ved det ikke. Cirka 50 der, og så 70 her. Så det, der har vi allerede nummer 35 coveret der. Men den næste herover, det er simpelthen 60.000 XP. Så hvis du får 60.000 XP, hvilket jeg næsten lige har rundet, så får du simpelthen den her helt op i hjørnet, som jeg har lige her. Den næste, det er simpelthen en location, som der er på skærmen lige nu. I kan se, hvor den er i hvert fald. Jeg har lavet sådan et billede her, sådan, så I nemt kan finde den. I hvert fald så er der et billede af mappet. Ja, hvor den lige præcis er i hvert fald. I hvert fald så er det sådan en, man bare skal løbe over til. Tryk på den, og så får man den simpelthen. Det er en, som man kan finde fra loading screen nummer 2, som der står. Og så tænker jeg nok, uha, loading screen nummer 2, den er jo ikke kommet ud endnu. Der er jo ikke week 2 challenges ud endnu, men man kan som sagt gå ind i filerne og finde loading screen, finde ud af, hvor den her fortbyte den ligesom er gemt, og så finde den via den. Så det er i hvert fald sådan, man har fundet den her. Så har vi den næste her, det er i Fatal Fields, og der kommer også lige et screenshot af, hvor den er præcist på skærmen her, sådan så at I ikke er i tvivl. Det er i hvert fald lige ind i huset, så den kan I i hvert fald også bare løbe ind og finde, hvis I har lyst til at have den. Så har vi noget Battle Pass tier 40, så den kan man kun få, hvis man har købt Battle Pass, og hvis man er kommet op i tier 40. Der er faktisk mange af dem, som er sådan tier, så når du kommer i tier 60, og tier 80 og tier 100, så får du simpelthen også sådan en her Fortbyte her. Så jeg har ikke rigtig fået dem alle sammen endnu, det kan I også se. Mange af dem her, det er på grund af tiers og på grund af XP, så det er egentlig derfor, at jeg mangler nogle stykker. Men den her, den er i hvert fald tier 40, så den har jeg modtaget. Så har vi nummer 35, det er den der med 225.000 XP, så der skal man egentlig bare grind derudaf, få en masse XP, og så får man simpelthen den her automatisk. Vi har den næste, det er Accessible by Sentinel on Frozen Island, og der er også dit screenshot af, hvordan den ser ud her på skærmen, så I kan se, hvor den er. Den ting, der er ved den her fortbyte, det er, at du skal altså have Sentinel-skinnet på, og det er det her kyllingeskin, robotskin, der er i Battle Pass, så det skal man altså have på, og så skal man simpelthen løbe derned, og så kan man tage den. Hvis ikke man har skinnet på, så kan man ikke få den her fortbyte her, så det er meget vigtigt, at I husker lige at tage det her skin på, når I skal ned og hente den. Den næste, det er nummer 39, hvad står der her? Ja, den kan man så heller ikke klare, fordi der skal man klare 6 challenges i week 2, så den er ikke udkommet nu, men den kan man altså klare lige så snart, at week 2 den kommer ud. Så har vi noget Battle Pass tier 20, den har jeg også fået, fordi jeg er tier 20. Jeg har også fået tier 40, den var her, her, yes, så det er tier 40, tier 20, right there. Så har vi nummer 46, det er tier 100, så tier 100 det er simpelthen i midten, der er jeg heller ikke helt endnu, så yes, det er lidt ærgerligt, jeg køber mig desværre ikke op. Men jeg tror, jeg er kommet sådan tier 50 eller sådan noget, så jeg er godt på vej, jeg er godt på vej. Vi har den næste, det er Found Between a Reboot Van, Pirate Camp and a Crashed Battle Bus, og der kommer også lige et screenshot af, hvordan det ser ud, og hvor det
det er henne på mappet lige her på skærmen. Så der kan I simpelthen løbe derover, og så kan I hente den her. I behøver ikke have noget skin på eller noget som helst. I kan egentlig bare løbe over og hente den her. Så har vi det næste, det er Haunted Hills, og der kommer også lige et screenshot her på skærmen. Der er masser af screenshots, men så kan I simpelthen bruge dem alle sammen til ligesom at finde ud af, hvor de er henne. Den her, den er i hvert fald inde i sådan et lille hus ved siden af Haunted Hills, den her kirkegård, den store bygning. Det er sådan, den inde i en lidt mindre bygning lige ved siden af. Så der skal I lige løbe ind og hente den der i hvert fald. Så har vi nummer 57, og det er, hvis man kommer på 10. pladsen i enten squads, duos eller solos 25 gange. Så det er egentlig bare i alt 25 gange, der skal man komme på en 10. plads eller bedre. Og så får man simpelthen den her. Jeg har den ikke nu. Jeg er ret sikker på, at jeg mangler et game, hvis ikke jeg tager helt fejl. Jeg mangler kun et game, er jeg ret sikker på. Synes jeg nok, jeg husker i hvert fald. Jeg er virkelig tæt på at have den, så yes, den får man simpelthen, hvis man kommer på 10. pladsen i 25 games. Så ja, den er heller ikke så svær at klare. Så jeg mangler kun en, så den burde I også godt kunne klare. Så er vi nummer 66. Det er, hvis man kommer på 10. pladsen i 75 games. Og jeg er også ret sikker på, at der er en, hvor der er 50 games. Så det er 25, 75 og 50 om en rækkefølge. 25, 50 og 75 games i hvert fald. Så der kan man ligesom få 3 fort bites på den måde. Men jeg tror ikke, jeg har nogen af dem, fordi 25 det er vist det laveste. Så er vi den næste. Det er, hvis man klarer 6 challenges i week 1. Og det vil altså sige den week, som allerede er ude lige nu. Så der kan man simpelthen bare gå ind, klare 6 challenges, og bum, så har man simpelthen den her fort bite her. Det næste, det er 84. Det er, hvis man kommer i tier 60, som jeg sagde. Så der har vi endnu en tier. Så har vi, hvis man får 30.000 XP, og den har jeg faktisk også allerede fået. Så det er super lækkert. I hvert fald 30.000 XP, og den her fort bite her, nummer 85, den kan du simpelthen få på den måde. Nummer 87, det er, hvis du kommer, yes, det er den der 50 gange. Hvis du kommer på 10. pladsen 50 gange, så får du simpelthen den her, og det er alle game mode squads, duos og solos i hvert fald. Så har vi 90'eren, og det er, vent, der er også en 100 gange. Okay, så det er 10. pladsen 100 gange i 100 forskellige games. Jeg tror faktisk ikke, der var en højere en, men det var der åbenbart. Nummer 90, det er i hvert fald 100 gange på top 10. Så har vi den her, og det er endnu en af dem, hvor du skal ud og finde den på mappet. I hvert fald så er der en location lige her på skærmen, eller I kan se en video faktisk. Jeg har optaget en video, da jeg tog den, fordi du skal nemlig ind, og så skal du spray med et spray ovenpå der, hvor den ligesom er, og så kan du tage den efter du har sprayet. Så det er sådan en lille sjov ting, man lige skal huske, og så kan man simpelthen få den her fortbite nummer 92. Så har vi fortbite nummer 96, og det er, hvis man kommer i tier 80, så der har vi endnu en af de her tiers her. Det er i hvert fald bare, hvis man kommer i tier 80, så får man den her automatisk. Og den sidste, som man kan få indtil videre, det er nummer 99, og det er med 125.000 XP. Der er også lidt lang vej nu for mig, men altså den får man altså, hvis man kommer op på 125.000 XP. Det er simpelthen alle de fortbites, som man kan få indtil videre i spillet lige nu. Der kommer en ny fortbite hver eneste dag, så hver gang man lige logger ind, så kan man simpelthen lige se, er der en ny en, der er kommet, og bum, så kan man simpelthen skaffe den. Det er i hvert fald sådan, man får dem, men jeg skal alligevel nok love ligesom at lave en video med det om et par uger, når der ligesom er kommet nogle flere ud, så det lover jeg. Men i hvert fald så vil jeg sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video her. Jeg håber, I har nydt den. Hvis I har, så smid gerne en kæmpe like, det kan være super fedt. Jeg ved godt, den ikke er blevet 10 minutter, og jeg ved godt, at den er lidt kort og så videre, men det må jeg altså bare tage med. I hvert fald så vil jeg sige tusind tak, fordi I kiggede med. Husk at smide et like, hvis I godt kunne lide videoen. Husk at skynde jer ned og subscribe, det vil betyde ekstremt meget, og så ses vi bare i den næste video. Hej hej! We'll be right back.